Det her klip er sponsoreret af Otze. Det der overrasker mig mest, det er jo det her spilsystem vi skal spille, eller som vi spiller, som er dejligt teknisk fodbold. Men det kræver også noget tilvænning. Det specielt når, som jeg også har sagt før, jamen så har jeg 4,5 års lidt mere zonet fodbold på ryggraden, hvorimod nu her der er vi meget mere fleksible, og det måske overrasker mig lidt, at det tager lidt længere tid, men måske lige bare havde regnet med at komme ind i det system. Nu har jeg heldigvis fået fastsat nogle centrale positioner, og vi har arbejdet med nogle målsætninger for mig personligt, og det gør det alt andet lige lettere fremfor, når man ligger og flyder lidt rundt på for mange positioner. Så er det altid lidt sværere at sætte en finger på de ting, der skal arbejdes med. Det blev nemmere for mig nu her i den seneste periode, specielt efter sidste landskampspause for en måned siden. Jamen der har det været en rigtig, rigtig god periode, både for os som hold, men også som for mig og min udvikling. Det har været rigtig fint for mig, og jeg er rigtig glad for at komme ind og spille lidt mere centralt, hvor jeg kan være lidt mere med i det opbyggende spil og have en masse aktioner og sådan nogle ting. Og ja, det har jeg arbejdet på her i den seneste halvanden måneds tid ud fra den position, og det har været rigtig fint for mig. Og så har jeg også kunnet mærke fremgang i mit spil. Randerskampen synes jeg selv var måske højdepunktet heroppe med den kamp, jeg spillede der. Og så kan jeg også bare mærke, at man begynder at få lidt mere overskud og mere fart i fødderne. Jeg havde så selv en hel forårssæson, hvor jeg stort set ikke spillede, og det sætter også sin spor. Det kræver også, at man får spillet nogle kampe og kommer op i gear igen. Og det føler jeg er på vej til, og derfor så er jeg meget fortrøstningsfuld og glæder mig til den sidste halvdel af efterårssæsonen. Det er jo sindssygt motiverende. Det er jo motivationen og lysten, der skal drive værket. Ellers så kan man ikke præstere, og derfor så synes jeg det, og det var også derfor, jeg tog herop til Nordsjælland. Det var jo netop for at komme til at blive motiveret og komme til at lære en lidt anden måde at spille fodbold på, og det er sindssygt befriende for mig at få nogle andre mekanismer ind på ryggraden, og jeg kan mærke, at jeg er samspillet med mine holdkammerater og sådan nogle ting, og vi som hold, vi flytter os meget i øjeblikket. Forhåbentlig så kan vi bygge videre på den gode periode, vi har været inde i med kampen på fredag mod AGF. Så først og fremmest så er det motivationen og lysten til at lære, og den har jeg. Og derfor så er det fedt at komme til træning hver eneste dag nu her, og det er fedt at spille kampe. Det har været noget tid siden, at jeg har fået den sat ind på frispark, så det var rart at se den gå ind. Og det er altid selvtillid, når man laver mål, lige meget om det er i Superligaen, pokalturneringen, eller om det er i en træningskamp, så det at komme på tavlen, det er altid godt for selvtilliden, og derfor så håber jeg selvfølgelig på, at jeg har fået den selvtillid og den tro på tingene, der gør, at man sparker den ind i stedet for lige sparket ved siden af. Og ja, så var det rart at få vist, at det er mig, der skal sparke de frisparker, ikke nogen andre.